gå. Stem dig. Man får lidt ondt i maven. Jeg brystet. Man spiser hurtigt. Og man får næsten, man får brug for noget vand. Ja, det er fint det der. Nej. Vand der. Det der, det skal på YouTube. DJ Leo! DJ Leo! Jeg kan godt lide det. Jeg synes, det smager ikke, ja. Det er godt. Så chiller vi. Der er lidt tid til, vi er færdige med at spise. Ja, det er godt nok. Jeg er færdig.